Vi ansætter jo faktisk bevidst nogen med lidt en anden baggrund og bevidst yngre mennesker, for at vi skal lære noget af dem. Vi har også et mentorprogram, hvor vi faktisk i vores seniorlederteam har nogle af de yngste fra vores graduate-program som vores mentorer, fordi vi faktisk mener, at vi kan lære lige så meget af dem, som de kan af os. Jeg tror egentlig, at hvis man som humanist kommer ind og så har den rigtige sult og den rigtige fighter-indstilling, så tror jeg, du kan tilføre endnu mere i en virksomhed som vores, som har mange af den samme slags, og måske har lidt en tendens til at ansætte nogen, der er sådan kloner af os selv. At den akademiske baggrund, de har, er mindst lige så kvalificerende som en CBS eller en ingeniørbaggrund i vores virksomhed. Men det er utrolig vigtigt, hvilken mentalitet du har, når du kommer ud på arbejdspladsen og på arbejdsmarkedet. Og det er utrolig vigtigt, at du er sulten, og du har det, som vi kalder det sådan et growth mindset. At du hele tiden er en, der er villig til at udfordre, villig til at eksperimentere, villig til at begå fejl og lære af det man kalder fail fast. Altså for os er det vigtigst, at man har erhvervserfaring. Altså man kan mærke, at de kandidater, der har været i private virksomheder før, de kommer med en helt anden bagage. Jeg synes, det er ekstremt vigtigt, at man sørger for under sit studieforløb at have kontakt til det private erhvervsliv, også hvis det er der, man vil hen. Altså jeg vil ikke være bekymret for at have et CV med studiejobs af meget forskellige karakter. Det synes jeg tværtimod viser noget livsappetit og noget åbenhed. Det er ikke alt, hvad der står i CV'et, men det er også meget den energi, de kommer med til en samtale. I det private erhvervsliv, så knækker du, hvis du ligesom har det der perfektionist-mindset. Det handler i stedet for om at kunne udfordre og kunne være effektiv og tage de rigtige beslutninger på 80% grundlag, og kunne tilbyde nogle helt andre aktiver på arbejdsmarkedet. Altså det er sindssygt vigtigt, når jeg sidder og kigger på kandidater, at jeg frasorterer dem, der har fine fornemmelser. Altså netop dem, som føler, at de i de jobs, der bliver stillet til rådighed for dem, at de er overkvalificerede. Alle folk har jo en drøm om, hvor man gerne vil havne, men det kan godt være, at det ikke bliver løst det første omgang. Og det måske lige tager et par runder, før man når dertil. Vi har lige skulle ansætte nogen, der kunne en masse inden for sociale medier. Og der er jo humanister, burde jo være mindst lige så kvalificerede. Der er jo masser, der kan noget inden for det område. Men der er det CBS-folkene, der ligesom er lidt længere fremme i rækken med at søge og være proaktiv der. Det er utrolig vigtigt, når man skal have kontakt med private virksomheder, at man er opsøgende selv. Man skal nok være enormt bevidst om, at når man læser humaniora, så kræver det noget af en selv, og man har den nysgerrighed for, at man ikke har afskåret en hel verden af muligheder.